nok starte her. Hvad er det smager? Det er jo godt. Bustur mere Aveum eller Lacrimosa? Hvad for noget? Jeg synes, den er meget sådan Aveum, eller hvad hedder den? Ave Corpus. Fordi at sådan... Det ser jeg også. Fordi Lacrimosa, det er sådan lidt trist. Er det you know? Jeg føler mig lidt. Okay. Så bliver jeg med i 90 år sådan home video. Der er Lindenbaum, ja. What? Just need time. Må jeg gerne få en bid af det år? Industrialiseringen. Så vil jeg spørge dem, der stod foran os. Men jeg er ikke rigtig confident nok på tysk. Og sådan noget. Og hende damen, til ingen forstår jeg tysk. Hende damen sagde, keine Ahnung. Ich verstehe nicht. Så var jeg sådan, I know what that means. Nej, der var et eller andet. Jeg vil lidt tysk. Jeg vil sige, at William Fugl har været travlt. The motherland! Er der nogen, der kan den tyske nationalsang? Skal vi ikke lære det? Nej, ja, det tror jeg. Nej, jo, det er jeg, fordi jeg er set planlægning. Jeg er set god. AMTV. This is our crib. This is my new bed. Yay! Cinematic. Water is a... Remember, right? Jeg tror også sådan... Ej, det åbner sådan The ikke view. selvmordsagtigt. Man kan lige ane cirka herfra. This is my bunk. Og det skal... Det gør min mor altid, når vi er på ferie. Så googler hun historien til alle tårne i byen. Og man burde faktisk have en ven, der gør det, fordi det er ret meget værd. Jeg synes, de skal vaske med. Hvis du var en fugl, hvad for en fugl ville det så være? Og hvad hedder de? Ishøen. Nej, Nu må de stoppe. skal vi også vende? Vi er klar, kan man sige. Hej, jeg hedder... Nu synes jeg også, vi gør lade sådan her. Jeg er meget komfortabel foran kameraet. Ja, men prøv at smile med tænderne. Fordi det er det, jeg prøvede før, så er det, jeg klarede det godt. I fucking godt, det gør... Tyskland, Ej, I synes mig. Et eller andet godt på værelset. Ja. Hej. Undskyld, vil du godt filme mig? Undskyld. Nej, hvor er det travligt. Det er sygt gromt gjort. Det skal du faktisk fedt. Nej. Du skulle spise kl. 7, men det gør man ikke. Så spiser du lige sådan lidt senere. Så bare sådan, Det er også, hvis du er ude med folk, og I skal finde noget at spise, så ender jeg også altid med at spise lige omkring sådan lidt i god. Og så føler jeg... Det Så er man godt sådan, tidspunkt. ja, så sådan fætter man sådan en kebab, og så er man sådan... Ja, faktisk aftensmad, det er mere voldsomt. Nej. Jeg spiser her til skole, så sker også virkelig. Hallo. Jeg forstår. Jeg kan også ret godt lide weekenderne, specifikt om sommeren, og spise, og sådan sove længe, og så sådan noget 11,
35. Og så lave virkelig lækker brunch. Lave en lækker smoothie og noget frugt. Og en virkelig lækker skål yoghurt. Og så bare sidde udenfor i solen. Men det er jo meget specifikt, men ellers er det jo aften. Godt snydt. Det er for sympatisk. Fordi det bare var så fantastisk. Og Holger... The Fellowship of the Ring. Oh my god. Det var så godt. Det var Det var seriøst så episk. Det var Jeg vildt. var i chok. Ja, da de spillede på den der rummet, det var sygt Ja, sjovt. de spiller på det der rumba, det var fucking sjovt. Det var så Og de gik frem og tilbage. Det var sådan, det var virkelig. Ja. Jeg synes, det er lidt, hun satte sig så langt væk fra dig. Men jeg sad også selv sådan, det jeg sad også. Altså vi snakkede sammen. Men det, kun i starten. Nej, men rent faktisk, jeg synes også, Men det er også så dejligt. I to, I gør det i et par. Det er de mest finurlige Jeg har, fantastiske. der var nogen, der sagde, Jeg havde præcis som det Ja, nej, jeg tror, det var mig, der startede, fordi jeg er så stolt af det. Jeg har... Jeg har opdaget det. Ja, jeg har vildt meget med rigtig godt. Og det er en til en. Lige om lidt, så begynder du at gå ligesom hende. Hun er altid klar til at ramme den der tone. Ej, var jeg midt på flåder. Men jeg må gerne få nogle af videoer, fordi mit kamera zoom virker, eller ikke. Fokus virker ikke. Og det vil sige, fordi jeg har spillet skruer med mit telefon. Eller jeg er nødt til at slå den med mit tommelstick. De er meget, de ligner, hvad hedder det, velvet. Hvad hedder det på dansk? Han er sådan noget til. Yoko! Har de også den the regular kind? Ej, jeg elsker Yoko. Det er Yoko navn. Hvor mange? Det var den, du købte. Og ja. Den, har de købt 3 smagsvarianter? Hvorfor er der noget af Torben? Det synes jeg er meget fint, at over folk med nødallergier. Det kunne være sygt, hvis det Bro. Bro. Han er cute. Åh. Ja, men nu skal vi have nogle snacks. Ja. Det er det første, vi gjorde, det var, at vi kiggede og kyssede her langt med popcorn. Fantastisk. Ja. Jeg troede, jeg skulle nyse. Det kunne jeg godt se. Og så var det sådan min instinkt at være sådan, Du er sådan, de andre her, og så var de sådan, nej, det er jo Min er ikke en, man bruger oplukker til. Altså Sound Germany. Jeg kan ikke undre det samme, hvis de havde samme tøj i hvert fald. Hvis jeg havde den bus. Jeg håber lige, at jeg ville kunne være macho. Ja, men jeg er en moderne kvinde, og nu tager jeg en tår. Meget citron. Hvad for en er bedst? Det ved jeg ikke. Vil du vurdere? Hvad man ville forvente en Meget sprudset. Meget sprits i den der frit. Det er også godt. Det er meget sådan forfriskende. Den er lidt som et shot. Skal vi have det? min cykel. Den kommer hurtigt langt. Jeg skal vise med din cykel. Det er fordi på en... Er det mine andre billeder? Nej, det er bare din cykel. Det er bare min cykel. Det er bare din cykel. En blå cykel med sort sæde, og der er et vindue, og der er tern, eller sådan ternet. Ikke ternet. 8, 11, nej, det er godt. Og de er sådan, de er gode til at spille. Eller jeg ved ikke, Jeg kan ved godt. men det lød godt sidst, synes jeg. Ej, altså, da de spillede, altså jeg var vild med Basse, der var en af mine yndlingsfilm. Jeg har set den 7 gange, så Nej, okay, men hvordan kommer det man var til at rigtig kunne lide godt. den? Kan du ikke lide den? Jamen, kan man lide den. Okay, men jeg prøvede at se den, ikke? Og så synes jeg, at Elijah Woods britiske accent var så forstyrrende, fordi den er så nord.
Ej, At jeg slet ikke kunne sådan. men det er jo ikke en politisk accent, det er jo en shire. Okay, så man skal bare tænke på, at det ikke er... Det er ikke ham, der prøver at Det er bare være... fordi, at de andre er jo faktisk britter. Hallo, we are going to Johanneum right now, hvor vi skal spille, og jeg synes, vi skal lave en rundtur af Johanneum, fordi det er vildt flot. Så det er det, jeg har at sige. Annika, hjælp. Jeg håber, at alterne synger rigtigt, fordi Freja, hun er måske syg, så vi har ligesom mistet vores store stjerne. Men jeg ved, at Julia og jeg, selvom vi måske er sopraner, så kan vi godt. Vi kommer til at carry the whole squad. Om vi gør. Som virker som en computer. Ja. Og han sagde jo også, at han aldrig har sagt, at det kan ligge Pas på hundelortene. Det er bag, hvor det er. Tyskerne samler ikke op efter dem. Sus. Så bliver det ødelagt. Hvorfor? Fordi hvis vi alle sammen går og filmer, så går det jo ikke. Det går nok en flot kirke. Jamen, eller bare sådan, det er jo kun sødt at have videoer, hvis vi alle sammen ser æstetiske ud, og som om vi bare er offline. Så er sådan, doesn't that defeat the purpose? Eller sådan. Men mindre det digitale kamera, så er det ligesom om det er okay. Ej, jeg bliver helt sulten. Jeg vil gerne have rigtig... Det har jeg faktisk tænkt i flere dage nu. Jeg skal bare lære at gøre, i stedet for at tænke. Hvad vil du gerne have? De der små nogen. Ikke. Men altså chokolade. Jeg føler, at vi giver den her vibe. Vi giver den til. Oh my god, hello Stick Nation. Lol. Jeg tror meget griner. Scooby-Doo. Jeg er virkelig stor Stick Nation fan. Så læser vi ind! Men sådan sproget, kan man godt kende sproget? Man kan jo godt genkende det. Vi kan jo også godt genkende det tysk. Ja, ikke også? Men i forhold til svensk. Ej, det er virkelig noget. Den sådan fokuserer meget godt på. Skal vi lige lave sådan en sådan beauty-influencer? Jeg giver dig. What, du gavner? Hvis du bliver syg i morgen, er det min skyld. Prøv at se, hvis der, eller hvis det var ligesom i Harry Potter, hvor at de fløj sådan her. Hvordan er det, vi gør? Ja, de er meget sådan bløde på. Ligesom i Quidditch. Nej, der er 3 dage. Der er 3 tårne. Så 2 towers. Hvad spiser du? Lakrids. Jeg har lige fundet ud af, at Julie ikke kan lide lakrids. Er det skuffende? Ja, det er skuffende. Nej, det burde hun. Ej, hvor er du ondskabsfuld. Nej. Jeg skal hvad han så har lyst til. Goddag. Yeah, such an alt. Such an alto. Så går jeg jo alene bag ved de andre. That's just sad. Smagen er ret god. Du ligner sådan en mor i en film, der dør af kræft. Er det fordi lyset rammer hendes hår på en eller anden måde? Du kan have en pind, der passer i størrelsen. Oh my fucking god. Altså hvad? Det klæder dig. Jeg synes, det er ret hyggeligt, den her lille Ja, det kasket. Skal man strække den over, og sådan den skal lyde? Du kan også bare strikke, og så... Nej, sorry. Det er okay, jeg bruger Nej, hjælp. jeg er ikke. Men sådan må det Jeg ikke. kan ikke Hvordan det strikke. fungerer. It's no, Nej, nej, ikke. like, Nu tager jeg også den på. Det kan jeg jo ikke. Nej, men det kan du sagt. Så. Nej, pas på dit hoved. Tak. Sådan.
anden vej. Ikke så dokumentar. Dokumentaren skal også vise ærligheden. Yes. Se, der fik hun det. Altså, det er lavet ud af havre, ikke? Yoghurten. Nå, er det? Så er det vegansk? Det er det. De er meget vegan-friendly. Ja, det er de virkelig. Fordi det betyder også, at være modig. Men det er også slang for sød. Men Spunk. det betyder vel noget på svensk. Men på svensk, eller i Pippi-Långstrumpen, så er det jo den der, hvor hun siger, hun har opdaget en ny ting. Hun har opdaget en helt ny ting. Ja. Og så er der ingen, der ved, hvad den der spunk er, og så til sidst er hun sådan. Det er bare en ting. Det er bare et korpoge. Ja. Pippi Langstrømpe havde fundet et korpoge. Se, der ramte solen. Jeg fik shampoo i øjet i morges, det var vildt uheldigt. Så sved det bare sygt meget, og så hver gang jeg åbnede øjet, så var det sådan sygt smart. Det var faktisk virkelig frustrerende. Ej, det er ligesom i Legoland. Har I været på den der Polarekspressen? No, jeg har været i Legoland. Okay, men så må jeg må ikke spoile Polarekspressen før, fordi det er et plot twist, der sker i selveste forlystelsen. Men bliver jeg nødt til først at tage til Legoland, sådan, hvis jeg får børn? Nej. Ellers hvornår skal man til Legoland? Legoland er sygt fedt. Med jeres spunk. Ej, det mener du ikke. Han har godt nok en hudfarve, jeg ikke tror, han havde i virkeligheden. Er der lækker på korset? Ja, men jeg tror, der er han ikke med. Den er meget video i en film. Jeg synes, den er ret god, den her video. Den er meget video i en film, hvor nogen er død. Og så er det sådan de happy memories. Kom, find mig igennem. Kom, David. Nej. Undskyld, David. Det her operation, invitation til fest. Der skal haft til. Der skal haffer, der skal. Vi har lige stået og sådan vitterligt sådan plaget folk om sådan at komme og høre vores koncerter, og jeg tror alligevel ikke, de gør det. But it was an experience, and we did that. Så først så kom vi herhen i den her smukke kirke. Så skulle vi ud på en plads, fordi vi skulle tiltrække flere customers. Men det gik så lala. Det gik så lala. Og så sang vi her, og det var virkelig godt. Og det tror jeg er den smukkeste koncert, jeg spillede. Det var virkelig sød. Ja, ærligt talt. Og hende der den ene dame, der bare, det virkede som om hun kom ind midt i koncerten, og så bare var virkelig into it. Grammar er rigtig Ikke i Gudshus. Ikke i Gudshus. Godmorgen. Godmorgen, mørken. Jeg synes, det er lidt ondt at finde på folk så tidligere om morgenen. Vi har ikke været på skole, hvis det Lige nu? Mm. Ja. Jeg vil have været på skole for 20 minutter siden.
Ja, same. Er du helt chauffør? Ja. Næsten, ja. Ikke næsten. Ej, du er der altså ikke altid det er altid mit mål at være der. Og så nogle gange, så har man tøjkrise, og så kommer man ikke altid. Aimer du ikke efter 20 minutter? 20 minutter før? Nej. Så kunne man lige så godt komme for sent. Jeg bliver med at få fremme, man skal vise. Sådan en her. Og så bombarderede man bare Carlo. Hvorfor skal det være Carlo? Fordi det er ret sjovt med Carlo. Carlo er så sød. Og Carlo, han fortjener det. Tror du, Rosman er Guzmans bror? Guzman? Jeg ved ikke, om Guzman ville sælge sådan nogle type ting. Jeg føler, han ville være mere sådan en fuld læderfusil. Det tror jeg også. Jeg tror, han er besøgende at give til sådan en vinhandler. Costa del Sol. Den blå planet. Costa del Sol. Er det de 12? Det er simpelthen ikke noget Er marcipan? Det tror jeg altså ikke på. Er det ikke bare folk, Det er der jo har gjort 3. ting inden for en spil? Nå, jeg troede, det var Jesus 12 disciple. Ja, det er han ikke ellers. Real or marzipan? Ja, danke. Marzipan museum, ja. Very good. Meget smukt. Det er også en sejt der. Det var ellers sødt. Prøv at se, de laver små kaniner i kaffen. Ja, vi havde en musik i GF. What? Har Sonja også musik? Nej, hun er AP. Nej, er det ikke dronningen fra i går? Hvem? Nej. UMG. Hende der, som... Min hvide jakke. Ja, Jo, det var det da. hende som Merete snakkede med, hvor jeg var sådan, wow, det her, det er ligesom med sådan dronning Margrethe og Liane fra Ukirke med hinanden. Seriøst, det sjoveste moment, jeg har, altså sådan, jeg står stadig, nogle gange hvis I fanger mig grine, så er det fordi, jeg tænker tilbage på det moment. Altså det kommer til at være en af de ting, hvor sådan, jeg kommer til at sidde alene, og så kommer jeg og kærke. Ja. Faktisk er det var ret epic. Det så bare ikke særlig epic ud på videoen. Fireball. Ja. Derinde bor skomageren og hans søn. Med hans søn har jeg hørt været ude i høballerne. Sammen med pigen derinde. Jeg synes, gamle mennesker typisk er et godt publikum. Og der sker måske ikke så meget i deres liv, så derfor tænker jeg, at de nok er meget glade for at se sådan nogle unge sjæle. Ellers er de bare mega sure. Men det er også meget smart, at de sidder over fast. Altså, De kan vitterligt ikke flygte. En kørestol eller en stol, eller døren er låst. Altså, der er ikke så stor mulighed for, at de kan smutte igen. Men jeg har meget tiltro til, at de er rigtig søde. Og jeg glæder mig. Meget. Jeg kan kun lide der. Wow, det så du meget stille og roligt. Jeg er småsøskende. Jeg er en småsøskende. Ja, det kan jeg godt mærke. Må jeg låne en droge? Ja. Det er lige det, vi gør. Fuck er det? Bro, jeg er cooked, Annika. Hvordan skal jeg? Er det svært? Altså, vi har ikke fået det. Vi har først lige fået det her nu. Det er også i orden. Men har du en lighter?
Nej, det har Ivan. Jeg skal lukke i købe en, inden jeg tager hjem sådan endnu en pakke. Nej, kan vi ikke godt gøre det sammen? Kan vi ikke gøre det, og så have dem med hjem? Og så er det vores... Guys. Nu skal jeg se. How do I do this? Så er du nødt til at sige noget om dine tanker. Fuck, men jeg er så dårlig vlogger. Vi venter... Nej, hvad venter vi på? Kan vi gå til busserne? Bussen kommer med, så vi kan placere vores ting, og så kan vi gå gennem byen og verden sammen. Thomas, Busman, da du så skiltet for Rossmann, tænkte du så, var det min bror? Nej, fordi jeg er jo engelsk afstamning. Nå, for foran. Så der er langt. Var der et tidspunkt på denne tur, hvor du blev virkelig stolt? Det har der været hele tiden. Han sviger. Nej, det er sandt. Altså, hvis vi kan, det mener jeg seriøst, hvis vi kan lave koncert på et plejehjem, hvor vi fylder halvdelen af et køkken, hvor resten er rullestole, og altså hvis vi kan stille op og lave god koncert, god lyd, og få alle fraseringerne igennem, så synes jeg, at vi er kommet langt. Sådan 2. Så er der faktisk lidt når Alexander han giver en bemærkning til hvorfor man ikke er der. Han har skrevet klassik, og jeg føler mig meget anerkendt. Jeg siger efter sætninger. Mic drop. Tænk over det, det kommer bare. Jeg ved ikke, hvordan hun har det med. Vi skal ikke tro, vi går ind. Det var en publik. Vi har den gode buschauffør nu. Nej, er det ikke søndag, der fødselsdag? Ja, det er ham, der sagde, I ser flot ud, og det er forår. Sagde han det? Lindebaum. Ja! Nu skal du stille spørgsmålet på den også. Merete, hvorfor gør du det? Jeg har gjort det i mange år, og jeg holder meget af det. Før i tiden var det kun hvert andet år, nu er det hvert år. Men jeg synes, det altid har været og er en fantastisk oplevelse, fordi der sker så meget i løbet af de dage, vi er væk sammen. Musikken udvikler sig, og niveauet bliver super meget højere, end det var, da vi startede. Og det sociale udvikler sig, og ting kan nå sammen. Så når det ene går godt, så går det andet også godt. Og jeg synes bare, det er en fantastisk oplevelse at se jer blomstre og tænke, det får I med hjem. Vi takker ved jer alle for stort engagement, for næsten ej at falde, og spil og herlig sang. En skål vi byder jer i kor for fællesskabskultur. Nu skal I hjem til far og mor.